Jeg synes, det er gået rigtig godt. Jeg synes, det er gået lidt over mine forventninger i hvert fald. Jeg synes, jeg er kommet rigtig godt ind på holdet, og synes, jeg har stået nogle fine kampe, så jeg har været egentlig godt tilfreds. Ja. Hvad havde du forventet? Ja, altså jeg var jo selvfølgelig lidt bange for, at jeg ville falde igennem, det er jo klart. Jeg havde ikke rigtig prøvet så meget inden da. Jeg har spillet en masse landskampe, som har niveauet, men det var mere omgivelserne, jeg var bekymret for, hvordan jeg ville klare presset. Men det synes jeg klarer rigtig fint. Ja. Når du skal tage et straffe, ja. Hvordan ved du så, hvilken side du skal gå til? Hvordan bestemmer du? Altså for det første så er det vigtigt at have en plan fra start af også, hvor man gerne vil hen. Fordi hvis man venter og ser, hvad der sker, så kan man nå til mange beslutninger undervejs. Så det er vigtigt at have en plan fra start af i hvert fald, og så prøver man ellers at kigge lidt på, hvordan hans tilløb er, og hvordan hans kropsholdning er. Og ellers så har man måske studeret ham inden. Men der er mange faktorer. Men primært så siger man, at en højrebener, han sparker 8 ud af 10 gange, sparker han til højre for målmanden. Så det er en meget god tommelfingerregel her på forhånd i hvert fald. Ja. Plejer du at cykle modstanderen? Ja, altså jeg synes, jeg plejer at blive stående længe. Så hvis han kigger op, så kan han ikke se, hvor jeg går hen i hvert fald. Så det prøver jeg i hvert fald, så han også bliver lidt i tvivl. Men det er ikke fordi, jeg prøver sådan at gøre noget helt ekstraordinært. Hvem på holdet vil du helst ikke stå overfor til straffespark? Kenneth Emil, han er rigtig dygtig til det. Han har et meget langsomt tilløb, og han er god til at vente og se, hvor målmanden han går hen. Men det er også ham, jeg træner allermest med. Men han er rigtig dygtig på de straffespark der. Som du så redder jeg jo rigtig mange af ham. Henrik Dalsgaard der, han er jo pivelendig, så det er jo fint. Han må godt sparke de straffespark.